social media experts. Hun forstod, at teknologierne skifter, men at den sociale revolution, bevægelsen mod den radikale offentlighed, det er den samme. Hele tiden er hun drevet frem, ikke af det småkonservative, kedelige, rettidige omhu, næh, men af begrebets sprænske lillebror, utidig ildhu. Efter 5 år med social media har modtageren af Donaprisen 2010 for nylig taget et nyt spring, sagt farvel til firmaet og startet for sig selv igen. En stadig inspiration for os alle i Dona og blandt andre online-kommunikatører med sin vilje til igen og igen at lægge hovedet på blokken. Årets modtager af Donaprisen er selvfølgelig Trine Maria Christensen. Vi har selvfølgelig også en ting, og næste teknologiske bølge, det handler om sensorer og overvågning. Men sådan her, om the Internet of Our Things. Og når vi deler os selv automatisk, uden filter, DNA-sekvenser, løberuter, søvnrytmer. Og igen, den, der bruger teknologien aktivt, vinder. Den, der passivt lader sig bruge af teknologien, taber. Det er derfor med glæde, at vi kan overrække WinThings til årets prismodtager. WinThings er, og no pun intended, det er badevægten, der selv finder ud af, hvem der bliver vejet, som automatisk opdaterer din egen vægtprofil og opbevarer din historik og gør den tilgængelig i flotte grafer på din online-profil, din iPhone eller iPad-app. Den kan integrere til andres online sundhedstjenester som Google Health, og så er den social. Den kan auto-tweete din vægt, hvis du vil. Du kan også engagere dine Facebook-venner i en stor realtidsquiz. Går vægten op, eller går den ned? Men det er ikke fordi, det er nogle fine hensyn til noget, det er bare fordi, det er en fantastisk lille gadget. Og så er der lige en geek soap med. Selvfølgelig en Twitter, men ikke fordi, at vi synes her, det siger noget om andre ting omkring det hygiejne. Værsgo. Det ligner simpelthen en iPad. Det er det ikke. Er det vel, Jon? Man kan også godt stille sig over på en iPad. Er sådan lidt farligt. Nej, men jeg vil da gerne lige sige et par ord så. Altså, tusind tak for det, og meget uventet. Jeg smed jo noget dødvægt, kan man sige, da jeg forlod Social Square. Jeg har faktisk også lige tabt mig 7 kilo. Og det er jo fordi, jeg ikke har noget liv, men bare løber rundt derude i lejre, ikke? Og ikke aldrig går i byen, men altid bare løber. Der synes jeg jo så, at det er meget passende, den der vægt. Det kan være, at jeg så tør dele min vægt. Jeg synes jo, deling og socialitet er enormt spændende og enormt vigtigt, og jeg har beskæftiget mig med det de sidste mange år. Det, som er mit nye framework, og det, jeg arbejder med lige nu i forhold til, at jeg er i gang med at skrive en bog, det er faktisk at se socialitet som hjælpsomhed, og at prøve at fokusere på, hvad hjælp egentlig er for en størrelse. Hvad er det, vi gør, når vi beder om hjælp? Hvad er det, vi gør, når vi modtager hjælp? Hvad er det, vi gør, når vi tilbyder hjælp? Og hvordan kan man ligesom bruge hjælp som sådan et framework til at forstå sociale medier? Så det håber jeg, at jeg dels begynder at blogge noget mere om, og dele noget mere om, og skrive noget mere om her i løbet af det næste stykke tid. Og så vil jeg godt sige til Dona og forsamlingen her, at Dona har jo betydet utrolig meget for mig. Der er ingen tvivl om, at hvis ikke vi havde haft mailinglisten, så jeg havde haft et sted ligesom at poste mine ubehjælpsomme første links til de første blogposts, der handlede om ingenting, og hvad fanden er blogs for noget, og hvad skal vi med det? Så var jeg aldrig kommet nogen steder. så jeg har jo, Dona har jo en kæmpe plads i mit hjerte, og derfor betyder det selvfølgelig utrolig meget for mig at få en pris for lige netop Dona, og tusind tak skal I have for det. Det er jeg meget taknemmelig over. Tak.
Ja, så ude i køkkenet er der en lille bid brød og noget salat, så værsgo og tag noget. Der skal også være nogle flere drikkevarer. Er der ikke sådan en manual på? Er der ikke en sådan... Ej, super. Ej, så jeg kan se, hvordan jeg skal få den koblet op på Facebook. Og jeg vejer mig jo hver morgen, efter jeg er begyndt at tale. Ej, hvor er det dog sejt. Jeg synes, det er Twitter, ikke? At give en dame en... Det er lidt frækt at give en dame en vægt, jo. Ja, prøv at se det, så er også sådan en målbånd, du kan måle. Det var mål rundt om livet også. Ej, hvor er det dumt. Hold da kæft, mand. Ej, det er alligevel lidt sejt, ikke? Nu sidder I så alle sammen derhjemme og venter på, at jeg tør Og kan afsløre så meget, at den virker, fordi der ligger faktisk han har et eller andet sted ude på Twitter, så ligger der et tweet af hans vægt. Jeg har prøvet at slette det igen. I hvert fald et kvarter i går, der var online, der stod en vægt.